Værsgo. Jamen altså, Simon, du bliver nødt til at gå, fordi... Jeg synes, du var helt ret. Folkemængden har stemt dig ud. Folkemængden har stemt ud, men det er jo ikke et demokrati, det her, vel? Det er stadig mig, der har den største gun. Nej, det er det ikke. Du må ikke sige nej, Frederik. Okay. Så alt, hvad han siger... Så jeg synes lige, vi skal stemme igen. Nej, nu fik jeg ret af alle, de synes, du skal skride. Nej, okay, stoler du har. Jeg har du købt min finder B. Ved du, hvad jeg også har? Jeg har modgift mod alle de sygdomme, som alle andre, der skal stemme om det her, rent faktisk lider af. Så du kan jo godt prøve at stemme igen. Jeg har puttet omvendtpiller i din morgenmad. Det er rigtigt. Jeg har slet ikke modgiften. Jeg har giften. Jeg har givet den til dig. Din morgenmad. Så nu dør du lige lidt. Så skal jeg bare skubbe dig ned og vente. Men jeg har givet omvendtpiller, så det passer faktisk. Har du givet mig 2 omvendtpiller? Nej, kun én gang. Du sagde, at jeg skulle dø, så det betyder, at du skal dø. Mindfuck. Dobbelt op. Det betyder, at du skal dø. Jeg skal dø. Du har helt ret i, at jeg skal dø. Ja, det skal alle sammen dø. Det er bedre end mig. Ja, det kan den godt. Men nu er det ikke den, der skal stemme, om jeg får lov til at blive siddende eller ej. Nej, det er hunden derovre. Den siger, at du skal gå. Ja, hunden siger, at jeg skal gå. Katten siger, at jeg skal gå. Hunden katte siger, at jeg skal gå. Jeg har omvendt hatten på 2 gange. Og så har jeg både modgiften og giften. Det er fucking fedt, er det ikke? Jo, men det er fordi, du er psykisk syg. Ja. Og du ser hospitalet, det er den vej. Hospitalet er den vej. Ja, det kan jeg godt se. Derovre. Prøv at høre. Nu har du siddet og fortalt